Og jeg gamle Rebecca Siskadal mellom Hamsus beste ukkerer og jiu-jitsu, som en kampsportur. Rebecca har danske mamma og føreske pappa. Rebecca har vunnet kappinger i Danmark og utenlands, og fyrre år vann hun godt i World Games. 1. november lotet Rebecca i senior HM og jiu-jitsu, som var heldig i Kolumbia. Rebecca, hvordan fikk du åha for jiu-jitsu? Jeg er vokset op sammen med nogle drenge, som er lidt ældre end mig. Nogle lovende store brødre. Jeg var egentlig bare en lille irriterende lille søster, der skulle gøre det, de gjorde. De gik til spejder, så gik jeg til spejder, så startede det til jiu-jitsu, og så startede jeg også. Hvad er jiu-jitsu? Det er lidt en blanding af flere kampsport. Det stammer faktisk, hvis man kender judo, hvor man kaster hinanden, så er det lidt judo, og så bare med slag og spark. Judo egentlig, det udspringer faktisk af jiu-jitsu, som er sådan den ældgamle japanske kampsport, og så er sådan som karate og judo, det er lidt blevet plukket ud fra jiu-jitsu af. Hvordan var fitlig jiu-jitsu i Twin Giants dage? En hel del. Jeg træner i hvert fald jiu-jitsu kamptræning for det meste én gang om dagen, men ikke så tit fredag og lørdag, medmindre vi har landsholdstræninger. Så er det ellers ja, de der 4-5-6 gange om ugen. Hvad siger folk, der dig finder der, at du som ung kvinde gør jiu-jitsu? Jeg ser ikke umiddelbart så skræmmende ud. Så de fleste, de tror ikke helt på mig til at starte, men jo, hvis det bare er lidt fritids selvforsvar, så giver det mening. Men når jeg så fortæller dem, at jeg faktisk er landsholdskæmper, og jeg har vundet ungdomsverdensmesterskaberne, så er de også lidt skeptiske, når de får sådan noget at vide, men de bliver meget overrasket i hvert fald. Du har vundet flere altså kappinger. Ungdoms, HM og Anna. Hvad er din største sejr hertil? Det vil nok være World Games, som jeg vandt i sommer. Det tangerer lidt OL for alle de sportsgrene, som ikke er med i OL. Som også er hver fjerde år, og det er de 6 bedste på verdensranglisten, som kommer med i hver vægtklasse. Og det er så et seniorstævn også, så på trods af at det er mit første år som seniorkæmper, så gik jeg hen og vandt. Og det er nok det største, jeg har formået. Gå så bedre til, at du vandt World Games i år? Ja, jeg tror bare, jeg var super motiveret, og de andre de var også rigtig, rigtig dygtige, men jeg tror, jeg er rigtig, rigtig god til at få mig selv mentalt klar, og virkelig psykisk og mentalt være der på dagen. Og når man står, og man måske at der, man står lige i en kamp, så er jeg den, der lige kan presse mig selv det mere. Nu skal du være ved i HM og i Colombia. Hvilke vævner har du til at tage pensioner? Der er jo rimelig store forventninger i hvert fald til mig nu, når jeg egentlig har vundet det, som der er mange, der vil mene er det største i vores sport. Jeg har sådan et mål. Der var en pige, som egentlig er den forhåndværende verdensmester. Hun brækkede foden 2 dage før World Games. Hun er med, så det eneste, det er selvfølgelig det rigtig vigtigt for mig. Jeg vil rigtig gerne have verdensmestertitlen, men for mig er målet at komme til at kæmpe mod hende og vinde over hende, for så vil jeg føle mig som rigtig verdensmester. Hvordan føler du det til HM? Jamen, det er super meget træning, men rigtig meget også mental træning. At jeg bruger ikke meget tid på at visualisere og sørge for at lave de ting, som giver mig selv energi. Om det er, at jeg så skal ikke træne så meget, eller om jeg skal bruge noget tid med min familie, eller men sørge for, at jeg sådan er i mental balance. Så. Hvert et hytninger med jer, der måske er landist ude i jiu-jitsu? Det er selvfølgelig vigtigt at være i god fysisk form og træne rigtig meget, men lige stævnemæssigt, så er det igen stadig den mentale del er rigtig, rigtig vigtigt, for når du kommer op på så højt et plan, så kan vi stort set ligesom alle sammen det samme. Det bliver lidt det samme, men det handler om at være i stand til at kunne presse sig selv mest, når man står i kampene og holde hovedet koldt. Hvad har du selv, at du har særlig lagt til? Man kan selvfølgelig sige den mentale del der, som jeg også nævnte tidligere, men ellers så nu er det som sagt delt op i 3 dele, så vi slår og sparker, og så kaster vi hinanden, og så kæmper vi ned i gulvet. Jeg måske fremhører, at min svaghed det er lidt judoen, hvor vi skal kaste med hinanden, men så er jeg rigtig, rigtig god til at få point i karaten og være rigtig passiv ventende. Så jeg har rigtig hurtige hænder og god til at få en masse point der. Hvad vil du blive bedre til? Judo, helt klart. Jeg skal virkelig lære, og nu er jeg kommet op og kæmpe i seniorrækker, og det er nogle meget, meget stærkere kvinder, jeg kæmper mod, end jeg er vant til. Så jeg skal blive stærkere og bedre til at kunne stå på mine ben, når vi kæmper judo. Hvor er du når ambitionen er ude i jiu-jitsu? Lige nu er det jo verdensmesterskaberne, som ligger i næste uge. Og så
tror jeg, jeg tager den derfra. Så må vi se, hvordan det går, om det så stadig er et mål om at blive verdensmester, eller om det er at gøre det igen.